Dingo på hjemmebane imod The Kids. Første kamp i det her opgør mellem Brøndby og FC Nordsjælland. Og The Kid, som der blev nævnt tidligere, han har så været med. Jeg spillede mod ham, da jeg spillede rigtig meget, og det er mange år siden. Der var han også en del af toppen, og det har han så forblivet lige siden. Kan han løbe frem, Ronaldo? Det kan han. Hele vejen. Og så er der altså muligheder nu, og det er her, han er rigtig dygtig. Hulit! Nej, den er blokeret! Må han ikke spille den tilbage nu? Det ved han også godt. Hold fokus. Mbappé. Her er folk i feltet. Ronaldo er klar til at få den. Det er det. Til pause. 0-0 indtil videre mellem The Kid og Dingo. Op imod The Kid. Højst overraskende, hvis det bliver 0-0. Det gør det. Bagud, og så er det så 0-0 mellem The Kid og Dingo. Nu er det op til Albatia og Fredberg at afgøre det. Alt er på spil mellem Albatia og Fredberg. Den står 0-0 efter første opgør. Det er Albatia på hjemmebane. Og vi hørte altså selv den tidligere verdensmester sige det. Hvis Fredberg scorer først, så er jeg altså lidt i problemer. Så stor pres på de to herrer deroppe. Og det er altså også to herrer, der har leveret under pres mange gange i karrieren. Ayua. Jeg giver den her chance, så tror jeg faktisk, jeg tror, det løb ud i sandet med det her dragback. Og jeg ved ikke, om Fredberg når at få reageret, eller om det er lidt, det er måske lidt tilfældigt, at han ikke får spillet bolden væk. Det ser lidt mærkeligt ud. I hvert fald Basha iskold laver et dragback, får den lagt over til højreskøjten, som er Cristiano Ronaldos foretrukne ben. Det kunne man også have gjort med andre måder med en bold og sådan noget. Det var lige ved at blive en for lang sekvens, så Fredberg kunne komme tilbage og takle. Se her. Følge den her, ja. Der kommer til Fredberg. Fredberg med en god vending. Ja, det går ind! 1-1! Ja, nu går det lige pludselig stærkt. Minutter. Og vi har snakket om de mest effektive finder i FIFA. Vi så igen betydningen af den her dragback for at vente den over i den rigtige side. Skal den så straffes hurtigt, eller skal der bygges op? Hallo. Det er fornuftigt, det der er plads ude på højre kanten. Oi, hvor spiller han så fri lige pludselig. Oi! Alexander Arnold kommer ind med en lang tog. Og så er det altså, kan man ikke komme og sige, at man ikke kan udøve det her pres i FIFA 20. Det kan man. Det kan du bare se på Albatia her. Men det skaber også noget rum bagved, og nu kommer Ronaldo frem for Fredberg. Og Hulit, han er klar derinde. Og skyder bare! Nej! En afslutning! Hvad? Er det forstående det der med højreskøjten? Sender bare over en lange. Man er tom for ord. Jeg ved ikke, om den der indøde eller ej. Den er ikke engang timer, men den ligger i hvert fald i rusen. Der kommer ikke til at være et bedre mål i den her runde. Det er jeg sikker på. Ej, det ligner altså, at han har fundet en afslutningsmulighed. En afslutningsmetode, som bare fungerer. Var det godt spillet? Der er ikke straffe. Hold da op. Det første halvleg, vi har fået. Altså, Albatia, der tager føringen først, men Fredberg, der går til pause. Men imponerende 2-1-føring. En sport, der man er nødt til at tage en tilgang til det, hvor man kan se, at der kommer noget forbedring af en spiller, ens måde at gå til det. Det er 3-1 til Fredberg! Det er vanvittigt. Kom med det, mand. Rigtig hurtige afleveringer op i hjørnet. Og så står 3-1. Det går så hurtigt. Der er tre scoringer lige nu, vi netop på den her overtid. Sidste. Jeg tror altså ikke, det bliver så meget mere Coentry med en udbygning på Fredberg. Han har nok også helst bare tiden til at gå. Men det er altså vintage Brøndby, det her. Gået her, og der bliver flottet af, samlet flot 3-1-sejr til Fredberg, og også en samlet Brøndby-sejr på 3-1. Men vi blev jo lovet nogle basser, og det fik vi sgu. Altså, to af dine basser, de var så varme, at de blev nødt til at ringe efter brandvæsenet herude. Hvad for en af dem rater du selv højst? For de var sindssyge. Ej, det må være den med Ronaldo fra, det ved jeg ikke, 45 meter eller sådan noget. Den altså. Der står bare, er det golf? Altså, det er long range jo. Ej, men altså, i forhold til FIFA 20, så er det så langt ud, som det overhovedet kan være. Så at den går ind, det er jo et mirakel, ikke? Men det er safe for rart. Jeg kunne se, hvor meget det betød for dig deroppe. Altså, der er masser af følelser, der skulle ud med. Altså, hvor vigtigt er det her at starte ud med en sejr her i allersidste kamp? Jamen, det er ubeskriveligt vigtigt. Vi havde egentlig et rigtig godt grundspil i sæson 3, men ender med at ryge
kvartfinalen allerede. Mm. Det er ikke noget, vi er vant til, og nu skal vi bare ind og cementere det finals hurtigst muligt. Okay, jamen det kan jeg høre. Ambitioner her. Godt lige. Mo, det var ikke helt i dag. Altså, faktisk, når man sidder og ser kampen, det er jo ikke fordi, du bare bliver udspillet. Du har mange perioder i kampen, hvor du egentlig dominerer spillet. Hvorfor er det, du ikke rigtig... Jeg spiller rigtig godt, faktisk. Jeg har rigtig godt flow, men... Jeg mangler lige den sidste skarpe til sidst. Jeg synes, Fredberg var bedre afslutter, men... Altså, det var fortjent nok, fordi han scorer på de chancer, han har, men... Jeg synes ikke, jeg spiller dårligt. Jeg skal bare være lidt mere kreativ end omkring boksen. Og forsvaret, det er lidt det der Arsenal-forsvar i dag. Det bliver nødt til at stemme. Ah, der strammer du den. Jeg synes ikke, forsvaret var så dårligt igen, faktisk. Ja. Jeg læser om i rigtig mange situationer, hvor hvis jeg bare har lidt held, så har jeg fået den og fået en friløber. Jeg tæller to gange, hvor han er lige ved at miste den med midtstopperen, så... Men jeg ser positivt på det. I hvert fald, gutter. Tak for en sindssygt fed kamp. Det var sindssygt underholdende, og tillykke med det herovre. Tak for